Hvad bruger du? Jeg bruger stadigvæk Flur Carbon på Quantum af. Og om det er usynligt eller ikke er usynligt, jeg fanger flere fisk på det. Så det bliver jeg sgu ved med. Jeg varmer lige lidt i fingrene her, sådan lidt, ikke? Det er så egentlig gode ting ved det her. Jeg kan få med til at forme det lidt, sådan at det ikke... Prøv at se. Så begynder vi at være sådan, at det... Det er til at have med at gøre. Og lige lidt kærlighed. Jeg skubber den op, i stedet for at trække den op, fordi hvis jeg trækker den op, så varmer den linen, og det her Flur Carbon, hvis det bliver varmt, så krøller det helt vildt. Sådan der. Så er det, som jeg vil have det. Trimmer ned. Så skal vi have en god krog på. Det er lidt blandet. Helt efter vandet humøret der. Men 9 ud af 10 gange, så bruger jeg sådan en her. Den kroger godt, og den er nem at tage ud i fisken igen. Det er en White Gape størrelse 6. White Gape krog. 1 meter Flur Carbon line. En træsvivel. 8 gram glas. Og så den anden ende. Et 4 grams fløje. Med kugle i, der rasler. Knæk her. Sådan der. Så har man sådan en lille andenums. Eller en elefantfod. Og det er giftigt. Den tog super, super, super forsigtig i dag, men det er noget med vejr, der gør jeg helt sikker på. Vi er inde i en eller anden lille kold periode igen. Så man skal være vågen. Man skal være rigtig vågen. Men lad os se, om vi kan få den ind. Det er en rigtig pæn fisk, der er for enden af den her. Den er arig. Det er nu, at det kribler helt, ikke? Når man har den første fisk. Hvis den nu rører af, ikke? Altid spændende. Slap af lige, ven. Tremarella. Tremarella! Det er sgu en fin fisk. Prøv at se, hvor fin halen har. Den var rundt. Så svømmer den ud. Om 5 minutter, der fanger vi den igen. Tremarella!